Sverige fik senest en rigtig flot sejr på 4-0 mod Færøerne. Et svagt mandskab, men alligevel så var der én spiller, der virkelig strålede. Den er kun 19-årige Alexander Isak, scorede hele 2 mål for Sverige. Norge de ligger pt. Kun 2 point efter Sverige. Det er 2 hold, der kæmper om andenpladsen. Men jeg tror, at den unge spiller Alexander Isak får lov til at vise sine kvaliteter endnu en gang. Jeg spiller derfor, at Sverige de vinder kampen, og Alexander Isak han scorer på et vilkårligt tidspunkt. Rigtig god kamp.